Hej alle sammen. Jeg har jo lagt en konkurrence op inde på bloggen, hvor man kan vinde den her film, Fritfald, som man nok ikke kan se så godt, måske så kan man have en lyser, men jeg skulle ikke engang. Nej. Men der er billeder af den inde på bloggen. Og ja, jeg optager med et rigtig dårligt webkamera, og jeg kan ikke få lyset til at ramme ordentligt nogen kan steder, men ja. Men ja, den kan I vinde, hvis I går ind på. I skal for det første lige gå ind og like min Facebook-side, som jeg lige skal få et link til her i beskrivelsen. Og så skal I bare dele den med jeres venner inde på Facebook. Og så skal I skrive en besked til mig inde på Facebook, hvor I bare skriver done oppe i toppen. Og ja, det er endnu en skrive, hvis I vil skrive noget mere. Men ja, bare det I skal gøre, hvis I vil vinde den her. Og så I har, altså for at I skal vide, hvor lang tid I har, så har I i hvert fald enten i morgen eller i overmorgen, der skriver jeg inde på bloggen, hvornår det slutter, hvornår at vinderen får at vide, hvem har vundet, og så sender jeg den selvfølgelig. Ja, så på en af de næste 2 dage kan I få at vide, hvor lang tid jeg har, så I kan godt nå det. Og jeg linker også lige til bloggen noget, så skulle jeg. Men har I jo nok set, hvis I ser den her video. Men ja, 1,5 minut til en kort video, men det var så i hvert fald lige en video for mig. Det kan være, at jeg begynder at optage nogle. Ja, og jeg ser måske rimelig dum ud, især fordi det er sådan et kamera der, og så har jeg slået bedre. Jeg har nærmest ikke kommet op på og sådan noget, så ja, det er ikke lige det, jeg skal optage. Hej hej.